Välkommen till Vikingen webbinarie 17 september 2013. Welcome to all of you to Viking Webinarium. I have also Lars Persson with me. Have I? Hi. Good. My name is Peter Ostervik and I'm the manager of Vikingen. Let's see. Det här är vad vi kommer göra idag då. Lars Persson kommer börja och gå igenom användningen och jag kommer avsluta och berätta lite om fundamentala nyckeltal i Vikingen och lite tips naturligtvis ska vi ha på slutet med heta aktier. So Lars Persson will start and I will follow him and tell you about some fundamental keys in Vikingen, and we also have some offer and some expertise tips here at the end. I hope you will enjoy it. Så, Lars, jag ska byta till dig här nu. Så du... Tak. Jeg skal lige spørge dig, er det sådan, de kan chatte med os som tidligere? Ja, vi har med oss även Kevin och han kan svara på frågor. Så det går att chatta och skriva meddelanden til os då. Okay, kanon. Så det vil sige, at man kan chatte hernede i chatforummet, hvis der er nogen, der vil gøre det. Men god aften til alle sammen. Det var rart, at I havde lyst til at kigge med her. Som Peter sagde, så vil jeg prøve at gå igennem nogle af de ting, der gør, at det skulle være lidt nemmere for jer, når I sidder derude og arbejde med Vikingen. Jeg vil vise, hvor modellerne er. Jeg vil prøve at lave et par objektgrupper. Så vil jeg gå hen og lave nogle arbejdsfelter, også huske, hvordan man gemmer dem med forskellige opsætninger. Og så til sidst vil jeg vise, hvordan man ændrer i modelindstillingerne. Nogle af jer, I læser måske nogle bøger om, hvor der er forskellige glidende gennemsnit og ting og sager, og det har I måske lyst til at sidde og ændre. Så derfor så er der en mulighed for, at I kan gøre det i Vikingens. Alle modeller kan ændre til de glidende gennemsnit, I har lyst til, men det vil jeg komme ind på. Og ja, når I ikke har stillet spørgsmålene i aften og sidder I funderer over det, så er I jo altid velkommen i løbet af i morgen og alle de andre dage og skrive til mig på lp@npinvestor.dk eller ringe ind til mig på 88 30 00 14. Men velkommen. Den kasse, som jeg synes, vi skal kigge på, det er der, hvor jeg har sat markører nu, og I kan også se nede i venstre hjørne, der står Vis Analytikeren. Det er simpelthen vores værktøjskasse i Vikingen. Og nu klikker jeg lige ind på den, og så kan I se, at jeg har stillet mig i den, der hedder modeller. Og det er nogle af de modeller, jeg vil tage frem i aften. Når man første gang møder Vikingen, så kan man jo pløse lidt i nakken og tænke, hold da op, hvad er det så nu for nogle modeller, jeg skal bruge? Og det er derfor, jeg vil prøve at kigge på et par stykker her i aften. En af dem, som jeg ynder at tage frem, det er den her kursgrafen, jeg stiller markøren hen på, og markerer blot rundt om og aktiverer. Og så får jeg kursgrafen her. Nu har jeg taget AP Møller Mærsk, det kan man også se heroppe, det står her, AP Møller Mærsk, det er på dagsniveauet. Kan jeg egentlig lige gøre den her lidt mindre? Det kan jeg ikke. Så her, der har vi altså AP Møller Mærsk på dagsniveauet. Man kan, jeg lige flytter den her lille smule derned, sådan der. Så kan I se herover, der har vi nogle, hvor jeg har stillet markøren herover. Prøv lige at markere det herover. Der har vi et enkelt prik, og det betyder, at det er ligesom sådan et kalenderblad. Det vil sige, det er for dagsniveauet. Og så klikker jeg. Ja. Lars, jag har några som räcker upp handen. Jag måste höra till exempel Paul här. Ja. Hallå Paul? Är Paul med? Nej. Vi har Paul Locht med. Will record using an external audio service. Using an integrated GoToMeeting audio service will automatically record all meeting audio. This includes everyone on the telephone as well as anyone using VoIP. For an external audio service, such as a 1-800 number, there is no integration with GoToMeeting, so another device is needed to capture the sound. This can be a microphone plugged into the computer or a phone patch device. Lars, hörs du? Ja, jag hör fint. Ja, det var någon annan som kom in här nu. Någon reklam från USA som kom in. Okej. Syns din skärm nu, eller? Altså, jeg ser kun min egen skærm i hvert fald. Ja. Så hvis du ser min skærm, så håber jeg også, de andre ser min skærm. After the file has been converted to
WMA format. Men jeg hører noget amerikansk snak her om at køre et eller andet. Jeg ved ikke, hvor den kommer ifrån. Ja, det ved jeg ikke. Nu har jeg klikket over på hvad hedder det nu, kalenderbladet, hvor det så bliver til ugebasis, det vil sige, de her stabler nu, vi har her, det er en uges kursudvikling. Hvis jeg lige klikker over på, hvad kan man sige, kalenderbladet med en stabel, den der, så har vi kun det er en enkelt dags udvikling, vi har her. Så der ser man jo en hel måneds udvikling her, bum bum bum, handelsdage, og her august, og her over juni. Vi klikker over på den der, så er det så på ugebasis og på månedsbasis. Det var en af de modeller, som jeg ofte anvender. Det er kursgraf, fordi der ser man flere forskellige ting i den. Hvis jeg lige går tilbage til min uge. Jeg kan bedst lige at se det på uge, for det giver et lidt mere roligt billede. Nu er Mærsk måske ikke en af dem, der svinger allermest i forhold til... Lars, din skärm syns inte. Nå. Nej. Du måste trycka på den show my screen. Har du uppe den, eller? Sådan der. Nu er jeg on the air. Undskyld. Tak. Sådan der. Ja, det var mig. Bra. Fint. Så du får börja om. Jeg starter lige forfra. Ja. Der hvor man går ind i den her, jeg stiller min markør herop ved, kan man sige, værktøjskassen. Det er den, der hedder Vis Analytikeren, det står også nede i venstre hjørne. Den klikker jeg på. Så får vi alle de her modeller frem, som vi har i Vikingen, og der er det jo altid, man kan klø sig selv lidt i nakken og sige, hvad er det for en model, jeg skal bruge? Der er det, jeg altid tager det, jeg kalder grundmodellen, synes jeg. Det er kursgrafen. Det her i Mærsk B, vi kan se, eller Mærsk A, undskyld, vi har Mærsk A her, som jeg har valgt. Der kan vi se, at vi har de her blå stabler. Det er alle sammen dagens udvikling. Det var så i juni måned. Hvis vi lige trækker den herover, så kan vi se septembers måneds udvikling her. Og hvordan den går, hvordan den svinger. Vi kan se, jeg zoomer lige ind, det gør man med piletasterne, hvis man sidder på sådan en bærbar computer som mig. Man kan også på det numeriske tastatur zoome ind og ud, hvis man har det derhjemme. Men der ser man altså, hvor aktien åbnede om morgenen, det er den tab herude til siden, og hvor den lukkede om aftenen. Og alt det her indimellem, jamen det er, udviklingen på den enkelte dag. Så er der 2 glidende gennemsnit i med her. Det er et 3 dages glidende gennemsnit. Det ligger herinde, det er det grønne. Og så er der et 6 dages glidende gennemsnit, det er det røde. Nu kan det grafen, jeg kan bedst lide at se grafer på ugeniveauet, for det bliver en lille smule mindre støj og en lille smule mere overblik. Så jeg trykker herover på min palette. I kan se, der er herover, hvor jeg lige peger med min markør. Der er en enkelt, det er et kalenderblad for en enkelt dag, kan man se her, den her blå. Den her, den symboliserer så en uges udvikling, og den her symboliserer så en måneds udvikling. Men hvis vi lige går tilbage til uge, det giver det bedste view for mig, synes jeg i hvert fald. Så har vi igen, prøv lige at samle den her graf en lille smule sammen, så jeg ikke skal sidde og trække den hele tiden. Sådan her. Og som I kan se, så kan man, nu har jeg kun taget en enkelt graf frem, så kan man trække i den frem og tilbage i siderne. Man kan også fjerne den der, man kan løfte den op, og man kan køre den mindre ned. Dobbeltklik ude i siden, så den der blå bare kommer væk, så man får sådan et pænt view af den. Men nu er det jo gået på over, det er stadigvæk AP Møller Mærsk A, vi har, og nu i stedet for, at det er 3 dage og 6 dage, så er det altså 3 uger og 6 uger, vi har de her blå glidende gennemsnit, eller grønne og røde glidende gennemsnit. Den blå stabel herinde, det er så ugens udvikling, det vil sige tappen herover. Prøv lige at zoome lidt ud. Den her, den tab, der er derovre til venstre, det er, hvor vi åbnede, og den her tab herover til højre, det er, hvor vi lukkede i ugen. Og så ser man så volumen, altså hvor mange styks er der handlet i ugens løb. Den ser man henover her. Men en model kan jo sjældent stå alene. Det vil jo være som at stå på et ben i stormvejr, så jeg har altid en række modeller, jeg godt kan lide at bruge. Der bruger jeg som ofte, og så kan man holde sin kontrolknap nede,
Bollinger-kanalen, jeg kan godt lide Momentum 02, og så kan jeg godt lide ASI. Og nu aktiverer jeg de her modeller, trykker på aktivere, så åbner det automatisk side om side her. Ups, sådan der. Og nu havde jeg jo så faktisk allerede en model oppe. Så heroppe, hvor jeg har min markør nu, der kan vi arrangere vinduerne side om side. Sådan der. Nu fjerner jeg lige den ene, fordi vi skal ikke have 5 modeller på her. Så jeg tager lige den her over og lukker den. Sådan her. Så trykker jeg lige igen her på arrangere. Så bliver det fint. Det der irriterer mig nu, det er det her blå, der står heroppe og fylder så meget. Så derfor så går jeg hen, hvor jeg stiller markøren her i det hvide og dobbeltklikker. Nu fjerner jeg lige det her. Og dobbeltklikker. Og dobbeltklikker. Sådan der. Så nu har vi altså de her 4 modeller oppe, men nu skulle de jo gerne vise det samme. Jeg har 2 på uge og 2 på dag, så jeg vil gerne have det hele på ugeniveau. Så det jeg gør, det er, at jeg stiller mig i den her model ude i det hvide sted et eller andet sted, og går op og klikker på den her ugebasis, sådan der. Og jeg har den her, min RSI-model, og klikker på den der, så er det også på uge. Så pludselig er det hele på ugebasis. Nu vil jeg jo så også gerne kunne se den samme tidsskala. I kan se her, kan jeg se tilbage til år 2011, op i min Momentum-model, det er den jeg har heroppe. Og jeg kan se tilbage til år 2011 i min Bollinger-model, og det kan jeg også se herover i min RSI-model. Så jeg skal lige stille mig herover, og så tager jeg min piltast, der peger nedad. Hvis det er det numeriske tastatur, man bruger, så er det på minustasten. Og så samler vi lige vores model sammen, så vi får samme overblik. Sådan der. Så har vi altså fået det skærmbillede, jeg godt kan lide at arbejde med som udgangspunkt. Fordi der har vi 4 modeller, der kan supplere hinanden rigtig godt. Vi kan se de glidende gennemsnit her, hvornår der kommer noget købsignal. Det vil jeg prøve at komme ind på. Og så kan I se hernede på Bollinger-kanalen. Jeg vil ikke fortælle sådan nærmere de matematiske modeller bag. Det synes jeg, det skal man selv sidde og hygge sig med en vinteraften. Nu kommer vi jo til de kolde aftener, så man kan gå ned på biblioteket og låne en masse litteratur. Eller så har Axel Støjk udgivet en meget god bog, der hedder Vinderstrategier i aktiemarkedet, hvor man kan læse mere om de enkelte modeller og holde øje med dem. Men der kan man se, der går den i køb, det vil sige, at grafen bliver grøn, når man skal være inde i aktien, og den er rød, når man ligesom skal være ude, eller den ikke er så interessant. Samtidig så bruger jeg for at time min køb, det er jo, der skal helst være noget momentum i en opadgående kurve. Der skal helst være at en bund og en stigende trend i RSI, når jeg får de her købsignaler. Og så er det jo også lækkert, at hvis man kan få det grønne glidende gennemsnit til at ligge over det røde glidende gennemsnit, det er bare for at gøre det lidt ligesom en lyskurve. Måske kan I ikke se det derude, så prøver jeg lige at gøre det lidt tykkere. Så tager jeg mit tegneredskab frem herover. Det er herovre på tegnepaletten. Og så kan jeg lige markere den her. Sådan her. Sådan, så bliver det lidt tykkere, og klikker på den røde her. Så har vi den. Se, så er det jo, at det kan næsten blive så enkelt, som man tror det er løgn, men når grøn er over rød, så er det jo rigtig godt at være inde i aktien. Man kan så se, at de forskellige modeller går lidt i køb, lidt forskelligt, og det er jo derfor, at det er godt at have forskellige modeller, fordi jamen, er man på vej ind, eller overvejer at købe aktie i AP Møller af, jamen så er det måske meget godt, at man ligesom sidder derhjemme. Når man sidder derhjemme bag skærmen helt alene, jamen hvor mange modeller, nu har jeg så 4, hvor mange af de her modeller skal være opfyldt, før at man vil gå med på købsignalet, jamen er det 1, eller er det 2, eller er det 4 modeller, man vil have med? Det bestemmer man jo lidt selv. Jo flere modeller man får med, desto bedre er timingen, og man får det bekræftet, at det er et rigtig godt signal. Så jo flere modeller du har med, desto bedre er det. Til gengæld kan der også ske det, at hvis du tager alt for mange modellerne med, hvis du nu sidder og kigger på 6 eller 7 modeller, jamen så kan det ske det, at en model faktisk begynder at sige salg, før at de andre når at sige køb. Så det er en begrænsning, en afvejning, og hvorfor har jeg valgt de her modeller? Jamen det er nogle, jeg har lært mig, det er nogle, jeg har arbejdet med, det er nogle, jeg har læst mig til, så derfor så synes jeg, det er nogle, der jeg har forstået. Der er nogen, der har nogle andre ønsker for modeller. Jeg går lige op i vores vis analytikeren, hvor vi har
hvor vi har vores værktøjskasse. Der er nogen, der vil hellere kigge på nogle andre modeller, og det skal man da selvfølgelig være rigtig velkommen til, fordi det er jo derfor, vi har taget så mange modeller med som muligt. Alle de her modeller, det er nogle, hvor man kan læse noget om i forskellige litteratur, amerikansk, dansk osv., om de enkelte modeller, og hvordan formlerne er skruet sammen. Nu sidder vi jo så derhjemme og tænker, jamen, hvor finder jeg nu alle de her spændende aktier? Vikingen har allerede lavet en række objektgrupper for vikingebrugere eller demo-kiggere, og hvor man kan finde spændende aktier, og hvor man kan se de forskellige inddelinger. I kan se dem, der hedder DK, jamen det er selvfølgelig danske aktier. Dem, der hedder FI, det er Finland, og dem, der hedder NO, det er Norge, og dem, der hedder SE, det er Sverige. Viking Børs kommer jo med grundpakken danske aktier og så internationale indeks, og så kan man altid købe Norden til, hvis man har lyst til det. Ellers så er der også i Viking Børs grundpakke de største svenske og største finske aktier med. Men bemærk jer, at de her, der hedder X Currency, X Index, X Interest og X World og X Commodities, det er henholdsvis Lars, jag behöver lite tillägg där på X-World. Ja. Det är index vi tar från Dow Jones, så där kan man bland annat följa Kina till exempel, kan man se att som har stuckit upp nu då. Kina stiger rätt så starkt just nu. X-World är ett tilläggsabonnemang, extra prisdata, men de andra ingår i grundpacket som du säger. X-Index, X-Kurd ingår. Ja. Så hvis man vil se, hvordan det går med råvarer, så klikker man ind her, og så aktiverer man den på sin skærm, så har man alle de råvarer. Nu går jeg op i den her med stjernen. Den med stjernen, det er den udvalgte objektgruppe, vi arbejder i, og det er så der, hvor vi nu begynder at bevæge os over i objektgrupper. Det er så kun, råvarer. Jeg prøver lige at hoppe over i en anden objektgruppe. Hvis jeg nu tager DK Large Cap herover og aktiverer den, jamen så er det kun alle de store aktier, nu skal vi lige til sådan der kan man se, det er alle de store aktier på den danske børs. Og hvis vi nu bare tager en anden objektgruppe her, vi kan tage den midcap, bare for at vise de store, mellemstore selskaber, sådan her, så er det dem, man kigger i. Nu kan det jo være, at man sidder derude og tænker, jamen jeg har jo min egen lille portefølje, og så når jeg skal bladre igennem og se, hvordan det går med min portefølje, om den er opadgående trend eller nedadgående, og for lige at holde øje med, hvad jeg skal gøre med dem, jamen hvordan laver jeg så min lille objектgruppe? Det gør man så, når man går under objektgrupper her, og så skaber man så en ny objektgruppe. Og så kan I se herovre, nu stod jeg jo over i DK Midcap, og så skal jeg jo finde ud af, jamen har jeg nogle aktier i Midcap-gruppen? Må jeg se hernede af min, det har jeg så ikke lige i øjeblikket, men hvis jeg nu bare sagde, at vi havde sådan nogle Midcap-aktier, så kunne jeg jo tage skov bare med for sjov. Så går jeg over i så klikker man hernede på det her blad, så kommer alle de objektgrupper op, man har, og nu skal jeg så over i DK Large Cap, for jeg kan huske, at jeg har nogle large cap aktier i min portefølje. Jeg har senest købt noget Christian Hansen, jeg har købt noget FL Smith, jeg har købt noget C4, G4S. Man behøver selvfølgelig ikke at sidde og klikke alle sammen over, man kan også bare holde kontrolknappen nede, og så bladre ned igennem, og så vælge dem man har. Nu skal jeg ikke have ham her med, sådan der. Og hvad er det for en, vi mere har med? Vi har noget TDC, og så har vi noget Vestas. Sådan der. Og så aktiverer vi dem lige derovre. Så kommer de alle sammen med. Så kan man sortere dem, så kommer de fint ind i rækkefølge. Og nu vil jeg jo gerne gemme den her portefølje, sådan så jeg kan finde den derude. Så trykker jeg på den her gem som, trykker der. Og så kalder vi den et eller andet. Nu har jeg sikkert kaldt den alle mulige sjove ting, så vi kalder den bare torsdag, eller tors, og så 2, og så gemmer jeg den herover. Så kan I se, så har vi gemt den, og trykker OK. Sådan der. Og så kan I se hernede i bunden, der skiftede også navnet. Hernede i bunden, der kan I se, der skiftede navnet til tors 2. Og hvis jeg går op under min værktøjskasse, så har vi sikkert også en, der hedder tors 2. Den ligger der.
så kan vi bare gå over og aktivere den. Den er jo allerede aktiveret, men så kan vi bladre. Så nu, når jeg kommer hjem for at arbejde, så opdaterer jeg min Viking. Har jeg været væk fra min Viking og ikke haft den med på arbejde hele dagen, så bruger jeg selvfølgelig denne her opdatering. Så opdaterer den alle kurser, slutkurser og alle ting, som jeg har, eller som jeg får ind. Har jeg den med på arbejde og vil gerne se, hvordan kursudviklingen er i løbet af dagen på min portefølje, så kan jeg bruge den her snapshot, så får jeg løbende kurser i løbet af dagen. Jeg har allerede kørt min opdatering. I kan se, at jeg har kørt en 18. Det kan man se hernede i bunden. Så starter den alligevel, men det er jo fint nok, så kan vi ligesom se, at så kører opdateringen. Jeg håber ikke, den tager alt for meget. Pres her. Yes. Og nu kører så min opdatering på computeren, så kan vi lade den ligge dernede i bunden. Når jeg så kommer hjem og vil se, hvordan det går, så kan jeg bladre ved at trykke heroppe. Så kommer min FL Smith frem. Så kan jeg trykke igen, så kommer... Og så fremdeles bladrer man egentlig hele sin portefølje igennem og ser, hvordan den er. Nu har jeg jo lavet det her arbejdsfelt, hvor jeg tog de her 4. Jeg har lavet det her arbejdsfelt, hvor jeg har lavet de her 4 grafer, og dem vil jeg gerne gemme, sådan, fordi hvis jeg nu lukker Vikingen, så vil der ikke komme de her felter frem, så vil den komme frem med den standardopstilling, der har været. Så derfor er det vigtigt, at jeg kommer over under filer og trykker gem. Så siger den, at jeg skal gemme. Nu er det min model, min Viking er lidt gammel, så der står noget, jeg tror det er oversat. Er det ikke det, Peter? Nå, Peter han sidder nok lige og drikker en kop kaffe. Men arbejdsrytter står der her. Der ændrer jeg så navn her. Sådan her. Så kalder vi den... Ursäkta, det var avbrottet. Jag har bytt till arbets... ja, just det. Det är bytt namn där till danska. Jeg har fået det oversat, ikke? Ja, det har de. LP2 kalder jeg den så bare, og så trykker jeg gem. Så rykker jeg lige den her kasse, fordi nu er det, der er sket, det er jo, at den her, kan I se her, arbejdsfelter, som også står hernede, den er gemt. I stedet for at bruge sin værktøjskasse heroppe hver gang, så har man faktisk også en mulighed for at klikke på højre musetast, og så tage en hurtig sin arbejdsfelter på den her måde. Nu har jeg jo lavet nogle tidligere, så kommer der lige nogle arbejdsfelter frem her. Og det samme her, hvis man har lavet nogle andre objektgrupper, så kan man gå herover. Nu kan man se, at jeg har en, der hedder LP Porte her. Så kan man klikke ind på den, og så kan man bladre igennem. Så hvis man laver en kandidatbænk, hvis man nu sidder derhjemme, og jeg skriver jo altid i mine analyser, og nu har jeg noget på kandidatbænken. Nu går jeg lige tilbage til det arbejdsfelt, som jeg havde tidligere, så vi kan... Den har vi der. Så vi har det rigtige arbejdsfelt. Sidder man nu derhjemme og gerne vil lave en kandidatbænk, jamen så gør man jo det bare nøjagtigt det samme. Man laver sig en ny, og så går man over her og markerer, og så finder man ud af, jamen hvor skal vi lige sige, nu har jeg jo talt lidt om en svensk aktie i den her uge i Millionærklubben, for dem af jer, der hører Radio 24/7 Millionærklubben. Skal vi lige se, om han er med her. Nej, det var han ikke. Så skal vi lige en tur i midcap, skal vi se, om han er her. Nej, det var han da heller ikke. Nå, jeg havde jo talt om Saab i noget tid. Er han i large cap, Peter? Det kan godt være, at du kan huske det. Saab. Nå, nu kan jeg ikke lige finde Saab. Så finder vi nogle andre. Jeg har også talt om, vi går tilbage til nogle danske aktier. Det ved jeg i hvert fald, hvor er. Lige i øjeblikket i hvert fald. En af dem, der kunne være rigtig interessant, det var jo Novo, hvis den bryder igennem. Og lad os bare prøve at finde en anden. Lundbæk ser også begyndt at se interessant ud, efter at have været lidt kedelig, ser medicinalaktierne. Københavns Lufthaven. Ja, det kunne også være interessant, men nu tager vi, så siger vi bare Candy. Vi kalder den Candy, og gemmer den som objektliste. Nu håber jeg ikke, jeg har kaldt den noget allerede der. Nej, det har jeg ikke. Kandidater om du kallar den, för det behöver man i Vikingen. Kandidat, det behöver man för en autopilot sen. Ja, det ved jeg godt, men det tror jeg tager en anden gang. Okay.
Så vi gemmer lige vores lille kandidatbænk, og som vi ser her, så har vi gemt Candy. Den består kun af 2 aktier lige i øjeblikket, nemlig Novo og Lundbæk. Vil man så lige pludselig fylde på, nu skriver jeg, at en aktie kunne være spændende til ens kandidatbænk, jamen så går man selvfølgelig op under objektgruppe, og nu laver man jo ikke en ny, nu skal man redigere, så skulle man gerne stå i kandidatbænken, og så går man lige over og siger, hvad er det for nogle aktier, vi skal følge det næste stykke tid. Der kommer snart regnskab for Bang & Olufsen. Det kunne være spændende. Det går også begyndt at gå bedre i tøjbranchen. Det kunne man se med de seneste salgstal for Hennes & Mauritz. Og der har jo været en stor turnaround her i IC Companies. Nu gemmer vi, så siger den findes allerede. Det er også helt fint. Bemærk jer, at det der kommer frem og står her på svensk, det er allerede oversat. Det er bare fordi, jeg har downloadet den her for længe siden, så jeg har bare været en sløbel ikke at få skiftet. Det vil jeg undskylde. Men igen, så kan jeg lige bladre og se mine aktier, som ser interessante ud. Nu har jeg så læst en masse bøger, og så er det, jeg kommer frem til det, at jeg siger, det her glidende gennemsnit, 3 uger og 6 uger, det duer ikke. Jeg har fundet ud af, at det skal være 25 uger i stedet for. Lad os prøve det. Så trykker jeg på min højre musetast, går ind under modelindstillinger, og bemærk, jeg stiller markøren ude et hvidt sted, hvor der ikke rigtig er noget, sådan så vi ikke rammer. Fordi hvis jeg nu begynder, så kan vi altid komme til at ramme et eller andet. Stil markøren herude et hvidt sted, så sker der i hvert fald ikke noget. Se, så kommer vi ind til indstillinger, og så gør jeg det, at jeg ændrer den til 5 i det korte, det er etteren, og 20 i det lange glidende gennemsnit, så gemmer jeg sådan her. Og vupti, så er de her glidende gennemsnit ændret. Men, husk nu, at hvis de her skal bevares, de her glidende gennemsnit, så skal man igen gå op under filer og gem arbejdsfeltet, og så trykker man gem igen. Og så er det sådan her. For hvis du ikke gemmer arbejdsfeltet, så sker der det, at når du kommer tilbage til dit arbejdsfelt, så vil din glidende gennemsnit ikke være gemt. Nu kan vi jo, så derfor er det vigtigt også herover, hvis jeg nu prøver lige at lave en RSI og ændre den til 10 for eksempel, og trykker bare OK, så skifter jeg til et andet arbejdsfelt. Bum, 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 får vi en masse sjov frem her, og så skifter jeg tilbage til det, vi brugte i aften. Jamen så kan I se, at så står der ikke 10, men der står 9, som der stod før. Nu betyder 9 og 10 måske ikke den helt store forskel, men det er i hvert fald vigtigt, at man husker at gemme det her arbejdsfelt, sådan så at man bevarer de indstillinger, man gerne vil have. Peter, nu er der gået en halv time snart, er der ikke det? Jeg har 3 minutter tilbage. Er der der er ikke nogen spørgsmål på chatten eller noget, vel? Der er ikke nogen, der har... Nej, jag har inte fått någon fråga än faktiskt. Nej. Men det var egentlig det, som jeg havde på den korte bane i hvert fald, lige sådan, som man satte arbejdsfelt op og ting og sager. Så jeg ved ikke, Peter, vil du tage skærmen over og vise noget om fundamentale nøgletal i Vikingen? Som, ja, jag tar lite fundamentalt, lite tillbud och lite tips på slutet där då, får vi se. Ja. Jeg veksler over til mig her. Ellers, hvis der sidder nogen derhjemme og har spørgsmål, så kan I jo skrive på mailen. Jeg sidder jo alligevel herinde, så I er velkommen til at skrive til mig, hvis der skulle være noget. Så er det. Kan jeg bare sige. Ja. Oj, ska vi se. Ska jag koppla över till Vikingen. Så. Och sen har vi fundamentala nyckeltal då. Some key ratios här. Show is very good company. Mycket bra bolag här. Vi ser uppe till vänster har vi intäkter, vi har intjäningsförmåga, intjäning, primärt resultat, egenkapital, aktivera allt medarbetare. Ursäkta min danska. Men ni ser att allt är på danska i alla fall. Jag har tagit upp ett nytt arbetsfält här då. Och det kallas för FA-bas. Och det finns 3 stycken som följer med här i fundamentala nyckeltal då.
Och här kan man se fler som överskottsgrad. Du kanske kan översätta... Overskudsgraden, intjäningsmarken och... Ja. Intjäningsväxt då, den är ju jätteviktig. Och här ser man vad är det för fart, vilken hastighet det är på intjäningstillväxten då. Och även avkastning och förräntning på eget kapital då. Förräntning av eget kapital. Och så har vi den tredje då. En bild säger mer än 1000 ord brukar man säga. Och här har vi det börsvärdet, hur det förändras över tiden. Vi ser hur PS-talet, alltså kursen i förhållande till intäkter per aktie då. Och ja, den ser vi väldigt bra ut här för show. Vi har ett P-tal som är tydligen lågt. Ett pris i förhållande till balansomslutningen. Totala kapitalet. Och sen priset i förhållande till kapital och direktavkastning, alltså utbyte per aktie här då. Ja, det ser väl bra ut de där talen, så det här tycker jag är en fin kandidat. Vad vi har med det är ju faktiskt 40 key ratios, alltså 40 nyckeltal ungefär, lite drygt. Och de hittar vi längst upp här i FA-graf då. Och det blir ju rätt mycket då om man tar allihop. Man kan ju markera dem precis som Lars gjorde här, en i taget. Eller så kan man hålla ner skift-tangenten och trycka sådär och sen aktiverar man dem då. 32 diagram, oj, kommer de upp här då. Så det blir rätt mycket. Sen får vi inte alla nyckeltal från alla bolag, men det här är årsnyckeltal då. Vi kan ju titta på, man kan bläddra igenom de här nyckeltalen. Här visar utbyte per aktie, pris eget kapital hade ju, PB-tal, P-tal, börsvärde, NPS, aktivering allt per aktie. Här ser man hur eget kapital förändras, hur mycket anläggnings- och omsättningen, hur det förhåller sig till varandra. Balansanalys kallar man det här för då. Och hur förhåller sig eget kapital i förhållande till gäld då, kort- och långfristig gäld. Och hur är balansomslutningen då totalt sett över tid. Det här är väldigt intressant att se dem. Börsvärdet, ja. Eget kapital per aktie, förräntning. Här har vi en modell. Där kan man köpa och sälja ut efter gränsvärden. Fundbox är väldigt intressant. Man sätter sina egna gränsvärden och ser om det uppfyller då. Så man kan göra sin egen lilla fundamentala modell kan man säga ut efter P-tal och PS-tal och förräntning. Och tar jag högerklickar på den här så får jag upp då modellinställningar och kan sätta över gräns för P-tal och under gräns för P-tal. Eller PS-tal eller vad nu. Så jag sätter mina egna gränsvärden här, så då kan jag köpa och sälja efter de fundamentala nyckeltal. Så det här blir ju som en multimodell fast för fundamentala nyckeltal då. Så den där är intressant. Ja, och så vidare. Intäkter per aktie förstås, intjäning, rörelseresultat då. Per aktie, intjäningsmarginal. Och hur är det med resultatet? Vad är tillväxten i resultatmomentum? Hur är det med likviditeten i bolaget? Hur många medarbetare har de ökat resultatet eller har de gjort? Har medarbetarantalet sjunkit när de har ökat? Och, ja, det är ju jätteintressant. Så här har man väldigt mycket data nu. Och som sagt, en bild säger mer än 1000 ord. Och jag brukar börja med den här FA-bas då. Den tycker jag är rätt så bra. Jag ser intäkter och intjäning och primärt resultat. De här vill jag gärna peka uppåt, de här kurvorna förstås. Förutom grafer finns det ju massor med tabeller här då. Och man tar under tabeller och nyckeltal då. Ja, vi kan ju ska vi se vad tipsen har jag tagit upp, ser jag nu, som jag gjorde en liten innan här. Det här är mina tips för ikväll då, som jag ser är väldigt starka kandidater till att köpa. 23 stycken aktier på i hela Norden som jag kommer fram till. Det är rätt fantastiskt, man kan sortera fram av flera tusen aktier så kommer man ner till 23 stycken kandidater att köpa. Det tycker jag är ett så bra betyg på Vikingen faktiskt. Som ni ser, jag har Pandora med. Det måste jag varna lite för den äger jag själv då, så jag är inte helt objektiv. Det gör jag också. Ja, okej, det gör också det. Ja, det kan jag förstå. Det är en fantastisk utveckling.
Shelton. Och vi ska gå och titta igenom lite av de här aktierna. Men här ser ni i alla fall att ni har marknadsvärde, omsättning, antal och balanssumma och så. Här kan man också dubbelklicka då på överskriften, klick och så sorterar den där då. Då har jag till exempel en annan nyckeltalstabell som jag tycker är rätt bra och avkastmål här då. Då kan jag se förräntning på eget kapital till exempel. Ja, men det där vill jag sortera efter då. Så den tar jag klicka på och så tar jag bort alla de här som jag har minus på. De är aktierna inte ser då. Så tar jag markerar dem, jag drar musen över dem och så tar jag bort de här helt enkelt. Så jag markerar så och sen går jag upp till rediger här och slätt. Då försvinner de. Va? Och så kan jag fortsätta att sortera här nu. Nu har, hur mycket delar de ut här? Payout ratio. Ja, men det vill jag att de ska... Jag tycker om mycket utdelning. Så jag tar dem också. Och så sorterar jag bort dem jag inte vet någonting om här. Så. Och så tar jag slätter dem då. Och så vidare. Så här kan jag hålla på och så kommer jag fram till dem jag tycker är fundamentalt bra. Och så kan jag titta då på, aha, kan vi se nu, Assa Abloy, det uppfyllde min analys här nu. Den både fundamentalt och, du ska se tekniskt också då. Assa Abloy, oj. Ja, det här är ju då antagligen Sveriges bästa aktie. Så att det här ser fantastiskt ut. Och det här vill jag titta lite närmare på nu då. Och då tar jag upp min RSI multikurskanal. Och så går jag igenom de här små tipsen då. Ja, så jag blandar fundamentalt och tekniskt då. Det finns fler sådana här nyckeltalstabeller. Nu ska vi se, man kan ta egna nyckeltal. Det betyder att jag kan lägga in de jag vill ha då. Så att jag markerar här i bruttomarginal. Ja, den vill jag titta på. Skuldsättningsgrad på svenska, gäldsgrad på danska då. Kan jag lägga till där. Så får jag en egen sån här tabell om jag nu vill ha den då. Och så kan jag sortera efter den då vad jag tycker är viktigt. Alltså jag dubbelklickar, markerar, tar bort eller klippa ut. Och klippa ut och kan jag klippa in i Excel eller något sånt till exempel om jag vill föra över dem och göra någonting annat med de här siffrorna. Så vi har alltså tabeller. Vi har i analytiken här har vi FA-graf. Egen kapital där så kan jag få upp en sån graf. Eller så går jag på färdiga arbetsfält här då. FA-bas till exempel och titta på dem. Men om vi nu ska gå igenom och titta på de här tipsen också då. Det här är ju jätteintressant då. Att se vad har jag kommit fram till. Först ska jag ta min objektgrupp här då. Så. Och så kan vi kika igenom de här. Och då brukar jag titta på den här RSI multikurskanal. Nu har jag förstärkt RSI-kurvan, den är svart och det finns ingen medelvärde för jag tittar bara på utseendet på RSI. Jag tittar inte så mycket på vilket läge det är utan här ser jag till exempel upp- och nedvänd huvudskuldraformation då. Vilket är mycket intressant. Jag drar alltså min halslinje, om jag ritar lite här då. Jag drar en halslinje där då. Kan göra det lite skarpare så då ser man. Och när den bryts då så är det ju en signal. Så jag tittar mer på formationer och trender. Det ser ju väldigt bra ut. Köpenhamns flygplats då, Lufthansa, ser fantastisk ut. Vilken ökning hörni. Och här ser jag också att jag har tjänat, nu måste jag flytta så jag ser den själv också, 2500% om jag handlat efter den här kurskanalen. Kurskanalsmodellen då. Just nu har jag vecka uppe då. Det står OE, eller Lars, vad heter det på danska? Du vet OE. Ja, jag är svårt för det. OE. och det är ju fantastiskt utveckling. Och ni ser ju hur väl det stämmer det här då. Det är helt sanslösa signaler. Och nu ligger inne i köp. Alltså det är ju så här man vill ha det. Det är ju bara rena drömmen för oss aktieplacerare här. Helt fantastiskt. Ja, så jag är väldigt nöjd med Viking måste jag säga. lite självskryt här. Ska vi se. Vi går igenom. Köpenhamns flygplats var en sån då. Då kan man ju titta på nyckeltalen då på den här till exempel FA-bas. Växla över där. Och så ser man, ja intäkterna ser bra ut. Rörelseresultatet, intjäning. Årets resultat, vi har en kapital, där har det hänt någonting. Men det är inte så mycket jag ser i siffrorna så det är inget speciellt. Det ökar ju och medarbetarna har varit konstant och vinsten ökat. Det är ju, oj vilket bra skött företag kan jag tycka då. Och det här är också ett litet mått på ekonomin som jag ser det. Hur mycket reser vi då? Så att ju mer vi reser desto
bättre för ekonomin. Va? William Demant, ni har ju väldigt bra bolag i Danmark. Så att, oj, det här ser också bra ut. Då. En trendande RSI upp. Vi har nyligen köpsignal i multimodellen. Kurskanalen upp där då. DSV är helt fantastisk. Den sticker upp också. Vi har en liten flaggformation som ni just börjar gå upp då. Och en varning för att omsättningen har nu sjunkit. Så det kan komma en rekyl ner då och RSI är högt. Så det, ja, i och för sig RSI det är faktiskt högt när man tittar tidigare. Det är motsen. Ja, lite sådär vart jag då. Först såg det väldigt bra ut, men jag tittar lite närmare så. Danske Bank vände ner helt plötsligt, ökade högt men fick en rekyl då. Vi hade ett omslag igår som såg väldigt intressant ut, en köpsignal i sig då. Vi har en dubbelbotten i RSI, jag drar min halslinje här och så vänder det upp, ser också intressant ut. Inte så hög lutning dock då, den lutar inte så mycket. Så att det är lite sådär halvintressant. Då ser den här desto bättre ut, Lundbäck då. Som har ungefär högst lika med senast idag. Väldigt intressant, väldigt intressant. Och RSI är brutet där. Men den ser bra ut. Och om jag hade handlat efter den här kurskanal, då vill se vad hade det blivit. Det hade blivit 350% om jag handlade efter den. Ja. Novozyns har fått en rekyl ser jag. Så här är det lite vinsthemtagning på gång då. Men som ni ser på månadsbasis, så måne eller sånt, eller hur Lars? Måne. Månadsdiagram och det går ju rakt upp. Och ni kanske inte ser för att det är grått, men då kan jag ta högerklicka, vis och så tar jag bort det här stöd- och motståndsdiagrammet så ser man oj vilken trend hörni. Det är helt fantastiskt. Ja, så tittar man på nyckeltalen på den då, hur ser den ut då? Lite snabbt. Oj, allting går ju uppåt. Så ja, det är ju bara att köpa. Hej då. Det här är ju en av Nordens bästa aktier igen då. Det är fantastiskt. Ska vi se, jag går tillbaka till min RSI Multi. Så där, arbetsytan där. Pandora, den är ju inte objektiv för det för den är köpt själv. Men den ser ju, ja, ni vet, de ska öppna många butiker i år. Trygg, ja. Vad säger man? Den toppar just nu skulle jag tro. Så att den kommer nog ligga lite still här. Assa Abloy som jag håller för det vid Sveriges kanske bästa bolag. Enorm trend och fin vinstutveckling när man tittar på fundamenta den också. Alla talen också ser ut som Novozyns som ni ser. Helt fantastiskt bolag. Så den här kan jag starkt rekommendera. Både tekniskt och fundamentalt just nu då. Så den ser bra ut. Atlas Copco, ja, de har orderböckerna fulla. Axfood har ju just fått ett fint resultat, fin redovisning. Också går väldigt fint upp. Ericsson, där börjar det toppa nu, man kommer lite vinsthemtagning på kort sikt. Men å andra sidan har de nog troligtvis bara börjat sin uppgång. Så att, jag tror Ericsson, det ser väldigt fint ut. Hennes & Mauritz kom med ett kanonresultat igår, med ökat försäljning rejält. Här har ni ju en tydlig köpsignal då, på Hennes & Mauritz. Och de har ju inga lån heller som ni vet, så att det är ju väldigt intressant. Neste Oil far iväg som en raket här då. Många gånger när jag tar upp de här aktierna och håller de här seminarierna så av någon konstig anledning så blir det en av de 5 bästa på börsen sen. Så att det rätt. Jo, men det har hänt flera gånger nu så det är rätt roligt. Trelleborg som ni ser är ju fantastiskt trend alltså den också. Och vi har väl bra nyckeltal i Trelleborg också tror jag. Nu har ju den på andra sidan sundet ja. Han var inte lika bra som Assa Abloy då, men hyfsat. Medarbetarantalet sjunker men ändå behåller man vinsten i princip då, så att det är väl bra. Ja, en finsk bolag fick vi med också. Det var ju roligt. Ett pappersbolag eller pappersmassabolag då, som gör tidningspapper och journalpapper och så. Det sticker iväg här. Ja, varför inte? Totalbanken kanske ni känner igen. Det har legat lugnt en tid nu och sticker iväg då. En annan modell man kan titta på är ju den intjäning, test, kurskanal, multi här. Vilken modell ska man använda? Det finns så många då. Och då har jag gjort den här, det finns på dag, vecka och månad på kurskanal och dag, vecka och månad på multimodell. Kan man jämföra de 2 modellerna och titta ut i kanten här. Vad hade det här gett om jag hade handlat efter den här show då? Ja, den har gett mig 5000%. Hyfsat va? Efter vecka har det gett mig 3000 och
drygt 2000 på månad här. Och det här kan det bli alltså när det är optimerade signaler. Här ser ni att det är faktiskt olika tal. Här står det 3.16, här står det 7.4, 15.4. Så det här blir när man abonnerar på Viking Training. Vi skickar ut, vi har testat fram hyfsade inställningar då. De kan ni ju själva också köra fram egna test om ni vill i Viking Training då, som vi snart kommer att släppa. Och det här, nu kommer ni se att de här siffrorna kommer ändra sig. Nu står det till exempel 1.10 istället. Då är de inställningar bättre för den aktien då. Ja, så där håller man på och så tittar man igenom. Det gäller ju att välja rätt bolag och det kan man göra med fundamenta. Sen så kan man använda teknisk analys till att handla med sen då. Köpenhamns flygplats är förstås fantastiska siffror på, så det gäller ju att köpa rätt bolag först då och sen handlar man. William Demant har gett 4000%. Så det, ja, inte dumt. DSV hela 15 000%. Just som man hade handlat på kurskanal här med veckobasis en gång i veckan, tittar man bara. Ja, det är helt fantastiska siffror. Så att det gäller ju att välja rätt bolag med andra ord. Ja, då ska jag bara ta det sista här. Vi har lite så här priser också förstås, om ni tycker det här är fantastiskt, vilket jag också tycker. Så om ni vill ha Viking Börs, ni som inte har skaffat det än, så har vi era priser här. Och det är ju Lars Persson, Netposten, som är återförsäljare i Danmark. Och han sköter även supporten, danska supporten då. Och studenter får 50% och företagssportklubbar kan gå med tillsammans och få företagslicens då. Det här man kan ju abonnera på prisdata också och få ytterligare norska, finska och svenska aktier, till exempel världsindex, ETF för investeringsföreningar då. Intraday, om ni vill ha 15 minuters fördröjda kurser med 1 minuts upplösning, så finns ju det, alltså över dagen. Nordic Complete, då får ni alla nordiska bolag för 1000 per år. Och där har ni Lars mejladress förresten, lp@mpvester.dk. Om ni är intresserade av någonting av det här eller komma till honom eller han kommer till er, det går ju vilket som helst. Han finns i Köpenhamn. Och litet erbjudande till er, tillbud. Fundamentala nyckeltal, fundamentalt nögle. Något sånt heter väl Lars, eller? Fundamental nögle. Ja. Fundamental nögletal. Ja, nögle. Och för första året då så erbjuder vi det för halva priset för er som förhandsbokar. Alltså fram till 1 oktober. Och detsamma gäller Viking Trading för er som förhandsbokar den då. Så bjuder vi på ett intraday-abonnemang för 750 kronor. 750 danska kronor. Och tipsen har jag redan kört. Så att, hade du Lars någon mer tips? Ska jag koppla över till dig eller hur? Tiden er jo ved at være gået, men jeg synes bare, at der er en, der er interessant, så skal jeg jo lige trykke på show screen, skal jeg ikke det? Hvor har vi dig henne? Ja, jag ska byta över till dig om du hade något mer då. Jag vill bara lige vise... Du får ta show screen också, Lars. Ja. Ja. Så där, er jeg på nu? Nu känns det. Ja. Ja. En jeg bare vil sige, som du måske ikke har nævnt, og det er jo en svensk, det er sådan en som Saab. Jeg ved godt, sådan måske er der nogen, der har nogle investeringstanker om, at man investerer jo ikke i våben og så videre, men der er ved at ske nogle interessante ting i hvert fald. Den har lavet sådan en sjov bundformation og på vej til at se rigtig spændende ud, synes jeg. Så tør man alligevel at tage lidt våben med i sin portefølje, så synes jeg, man skulle kigge efter Saab i den kommende tid. Så Okay. ja, det var bare lige den, det var bare lige den. Ja. Perfekt. Jamen, jeg vil bare sige tak for i aften, og håber, at folk fik noget ud af det, og de er selvfølgelig altid velkommen til at kontakte mig. Ja, och jag tackar från oss i Sverige då, från Kevin och mig. Tack ska ni ha. Hej, hej. Hej. Hej, hej.